Mine bedste ven, han har nemlig, jeg vil lave at bruge som lille sådan til ham. Ja, det ja. Og der er det værste af mine tæer. Jamen, så er det min tur. Nu skal Jimmy filme med mig, gør det. Hey, hvad så? En lidt mere. Hej. Og tag en mere. Det der er en åndsvagt turstøtservideo. Vi ses. Farvel. Hvor er